Vi startede egentlig med bare at skulle have en overlevelsessæson, fordi hvis man først nedlægger et hold, så er det svært at hoppe og køre igen. Men efter en anden plads i første runde, må man konstatere, at Slagelse gør andet og mere end at overleve i springrytme. Hvad er forklaringen? Jamen, jeg tror faktisk, at det, der har gjort forskellen, har været sådan en ydmyghed, man kom ind med til konkurrencerne, så man har ikke sat så store krav til sig selv. Så tilgangen har lidt været, at vi måtte bidrage med, hvad vi lige kunne på dagen, og det antipres har virket for os. Jamen, jeg tror, det er vores bundniveau, der bare er rimelig høj. Vi har en grundteknik fra alle, har gået gymnastik, siden de var helt små. Det tror jeg ikke, der findes en forklaring på. Spørgsmålet er så, om succesen har ændret på målet. Jeg tror spørger så meget, men jeg håber rigtig meget, at vi kommer på en anden plads. Selvfølgelig første plads ville være super fedt, men man skal også være realistisk. Så vi skal bare tage det ligesom lidt til nu. Se, hvad vi kan klare på dagen. Jamen, jeg tror nok egentlig bare, at vi stadigvæk har den holdning, at vi ligger nummer to. Det er måske et lucky punch, vi havde til første runde, og så må vi se, hvordan det går her. Selvfølgelig er der et konkurrencegen, der går op i pigerne, når vi står der på dagen, og de er jo nogle gamle gavede tøser, så de ved, hvad det handler om, når vi står der. Men den der ydmyghed, når man kommer til salen, i stedet for at presse sig selv helt vildt, det virker. Se, hvordan det går Slagelse GF til Gymnastik DM 2009 i Odense Idrætspark 16. og 17. maj. Vi ses.